Carsten. Bang. Det kan godt være, at jeg går lidt anstrengt, og det er ikke på grund af cement. Men jeg har haft noget hold i nakken, så jeg googlede faktisk, at jeg skulle finde en kiropraktor. Så jeg googlede, det er jo det, man gør. Nogle gange så vågner jeg midt om natten og skal tisse, så googler jeg lige. Og så tisser jeg, fordi men det er bare rart at være sikker, ikke? Men jeg googlede kiropraktor, og så fandt jeg ud af, at der er hestekiropraktorer. Mennesker, der øver kiropraktik på heste. Det må alligevel være en mærkelig oplevelse for hesten. Der er en mand, der lister hen bag ved den, lige tager ved hovedet og siger, nu slapper du af. Det er den første gang som hest, ikke? Jeg gad også godt se hesten på den der briks med hovedet nede i det der hul.